Judo, det betyder ligesom alt. Det er min hverdag. Det er det, jeg tænker på. Det er det, jeg tænker på, når jeg sover, når jeg, hver dag, hele min dag. Det går bare ud på judo. Mit navn er Mathias Madsen. Jeg er 17 år gammel, og jeg dyrker judo. Mit mål det er at blive den bedste, komme til OL, få flere VM- og EM-medaljer. OL er noget, der er realistisk i fremtiden for mig. Det er noget, jeg sætter meget højt på. Det er ligesom det ypperste inden for judo. For at komme til OL for Danmark i judo, der kræver det, at man kommer ud i udlandet og får trænet med de bedste, kommer ud på træningslejre og kommer ud og kæmper med de bedste i verden. Judo fylder hele mit liv. Jeg bruger hver dag på judo. Cirka 25 timer om ugen på judo. Lige nu så træner jeg judo i Brøndshøj Judoklub. Brøndshøj Judoklub er nok Danmarks bedste judoklub. Der er et godt miljø her, et godt fællesskab i klubben. Og alle støtter alle. Der er meget landshold og træner herude. Så vi har gode trænere og landsholdstrænere. Så det er rigtig gode forhold, vi har. Når vi skal ud på træningslejre og til stævner, så er der det, at vi skal selv betale det, og der er nogle økonomiske vanskeligheder for os. Altså, det er meget dyr. Det er meget dyr sport at lave, fordi vi skal rejse hele tiden. Der er ikke rigtig nogen stævner her i Danmark, som er høj kvalitet. Så vi skal ud i udlandet til de store stævner og ud på de store træningslejre. Sponsor Me, de kan hjælpe mig med at rejse nogle penge, som kan gøre, at jeg kan komme ud på de her store træningslejre i Japan og Frankrig og andre store lande, og komme ud og træne med de bedste, så jeg kan opretholde et godt niveau og blive endnu bedre.